Kvindecaféer de startede i august måned 2016, og det var efter opførelsen fra det frivillige center, men vi synes også, vi havde behov for et sted, hvor det var kun plads til kvinder. Og siden august måned har vi kørt en gang om ugen fra 17:30 til kl. 20, og der er frit felt. Alle kan være, uanset om det er flygtning eller indvandrer eller en dansk pige. For at få kontakt med danske og tale dansk og kende traditioner, danske traditioner. Jeg kender jo alle sammen fra, altså det gør jeg selv i hvert fald. Jeg synes nogle gange, så har man nogle ting, som man snakker meget mere åbent med nogle piger, når mændene er ikke til stede, og sådan er det også her. Vi lærer dem at strikke, og der er nogen, der har lært at sy. Der er nogen, så sidder de og spiller kort, og der er børn, men så underviser man børn med de forskellige spil.